Hvad er det? Kan du se det? Nej. Det er bare sådan en flaske. En af de der gamle flasker. Så er der siddet noget gummi her. Gummi? Kan du se det? En jernsål. What? En gaffel. En gaffel. Ej, hvor sejt! Wow, det her det er nok størrelse af en kaffe. I må sætte dig op på store fødder. Ej, hvor sikkert hold den. Man, prøv at se, hvor hurtigt jeg kan græde, mand. Ej, hun sød mig godt. Ups. Oh, det var bare en spøj, jo. Altså. Nå, Gabriel, jeg må ikke give mig, for at trække timen. Det er fint. Er hvad for noget? Nå, ja, ja. Du må gerne få til at spille, ja. Jamen, jamen, du går bare en bane. Og du kører i højre sving. Ja, du kører i venstre sving. Faktisk kører jeg i venstre sving. Ja. Jeg faktisk kører i højre sving før. Så. Nå, nu kan han ikke lege mere. Der er 6 meter, der er 5 meter. Der er 9 meter der. Hvad gør du så der? Hun er fast. Okay. Og det er sådan lidt flot. Hvis du bruger mig også, så tror jeg godt, du vidste det hele. Men det er jo det. Han var ellers for utrolig med korkbælter, for han havde altid et på, når han og faderen rejste til Jylland. Prøv at vende den sådan.
Den her, den skal lige sidde sådan her. Og så skal din trøje lige lidt ned der, og så... Den der, sådan der. Oh ja, så. Og så skal du stå sådan her, så skal du stå sådan her, Alicia. Sådan her. Sådan der. Så skal du stå sådan her. Og så skal du gøre sådan, du lader sådan noget, du kan være næst. Sådan her, sådan her. Ja, så gør vi sådan her. Sådan der. Og så sådan her. Du skal lige holde dig på øjnene. Og så sådan her. Ej, skal du tisse? Ja, jeg kunne godt tænke mig at have en hytte derude. Det er lidt uhyggeligt, hvor det der måler at svære med. Jeg var lige ved at blive det. Prøv at sige noget, jeg siger, hvor mere der skal. Jeg synes bare ikke, det var så sjovt ude ved Østerskær. Ja. Men det var sejt, det de gik op sådan med halen. Sådan. Ja, han har udtaget. Eller under bordet. Han har sådan 3 kvart ton kobling. Voksen. Hvad er John? Skal den båd, der ligger derude ind? Ja, den kommer her. Ja. Rigtigt. Vi sagde. Vi skød jo også bare vente på os her. Det er det fulgte bagen. Nå, jeg ligger lige på det der vand. John, undskyld, jeg ikke kunne komme med min hoved. Ulla? Hvad nu det hedder? Anne, hun er her jo. Jeg har en mikrofon. Jamen, jeg har blevet filmet lidt. Har du snakket med hende om det der i aften? Jamen, det bliver ikke noget. Hvorfor ikke det? Fordi vi skal tidligere seng. Vi skal tidligere seng i aften. Den vil simpelthen ikke finde vind. Skal vi prøve at lave et vedmål om, at hvis I går ud og fisker nu, så får I ikke en sild på krogen? Overhovedet. Det tror jeg. Det tror jeg ikke. I går nu startede jeg klokken 8:15 eller sådan noget. Jeg fik ikke en bid. Kom med, Buller! Før om et par timer. Ej, ikke 8:15. Fordi vi spurgte, om vi ikke kunne komme ud og bade klokken 8:30 eller sådan noget. Buller, kommer du? Så var det klart. Nej, hvor skal du hen? Ude fisk. Hvad tager du spand med, så tager jeg dolk med?
Vi kunne da starte med at levere nogen i tærtum. Nå, så kan det være, at vi får noget for det. Ja. Eller skulle vi sælge dem? Hej til John. Alle, nej, men heller ikke. Eller alle turisterne, de er alle vilde med friske fangede fisk. Yes, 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 yes. Yes, han har en. Godt, Gabriel. Op. Er det din? Og kniven. Der. Din spandbutter. Hvad er det, Buller? Her, dræb den. Åh, oh, lige op i næsebordene! Du skal ikke dræbe den nu. Nak den, mand. Nak den. Må jeg se den? Hvor fanger I den henne? Hvilket højt er det? I er overfladen eller under? Ah. Jeg ved godt, jeg ikke fanger noget. Men så tak for pladsen. Ja, du bliver hvertfald. Det er en plads igen, der sker. Hallo, hallo, I ved godt, Kim Larsen er en stor mund. Det var i 1949, eller cirka det omkring. Hvad? Okay, du, I ved godt, Kim Larsen er en stor mund. Det var i 1949, eller cirka det omkring. Så der var krig i Korea. Anton, Anton. Skibet hed jo landet her, og det gør den i den gang. Woo! For der var krig i Korea. Og nu er der ikke mere vand. Klaus, for helvede! Jeg gider da ikke at sige det på fanget over. Hvem er fangens største torsk i verden? Hvem er det? Du står i vejen! Du står i vejen! Okay, så er der ingen torsk. Hvad? Kan de høre, om det går, Marcus? Ja, prøv lige at høre, så sejler vi. Okay. Så læg den der. Hallo Ulrik, jeg fangede målen. Ej, den anden måde, det skulle da godt tage lidt. Fik den kommet tættere på, hvordan det er. Når vi driver ud, så er der bare helt andet. Hvad er det? Ikke sådan der. Er det dig, der har ønsket det? Hvad så? Er det møl? Er der mange møl dernede for? Hvor mange biler er der? Den her er der. Du skal have en ny dronning til det. Nå. No. Hvad er det? Der er højt i tråden. Ja, det er der. Ja, der. Hvad er der mange der? Hvem er der dronning? Den med rød på. Den har en lang bagkrop. Er det rød? Er det gul? Det er simpelthen dronningen. Ja. Og den skal dø. Ja, hvad skal den dø? Hvad er det? Fordi at, vi skal have en ny dronning. Okay. Hvad sker det? Ej, far. Ja. Dronning er mor. Far, du ved godt, du har lige trampet på en af den bjerne. Ja. Far, du ved godt. Den har dårlig yngel. Ja, den er ikke god til at lave unge. Og så bliver det bare sådan. Ja. Og hvad er det kommet? Den er kommet på posten, der siger. Jo, det kommer på posten. Så der ligger mere her. Der skulle gerne være to. Far, er det dronninger, eller er det droner og alle de andre der? Der er en dronning, og der er nogle
arbejderbier, som skal fodre hende. Når du arbejderbier? Ja. Tror du, at drøve? Prøv at se. Det kan ikke skille sig lige nu. Så er det noget med, at herhjemme, så klipper man en lille plade ud, og så er der noget voks imellem. Så går der en eller to dage, inden de knæver sig ud. Og så i mellemtiden, så har de nået at lugte til hinanden, bierne, så de ikke bekæmper hinanden. Det var meget smagt. Hvad smagte det overhovedet af? Vand og så lidt kogt. Den der hjemme fra min køleskab, den var bare helt frossen. Fordi den havde lagt i køleskab. I en nat. Så i en halv dag og en nat. Så han skulle skrue helt op for den, eller hvad? Han havde skruet den op på max. Helt op. På max. Vi har ikke andet at lave end det her. Ligesom min far. Rune. Ej, fordi de drikker øl, de drikker ikke cocktail. Jamen, de har stadig ikke gerne noget at lave, eller at drikke. Da vi lavede det med jollerne, så sagde du, at Mugges den var hurtig, og det er den jo. Mugges er ikke hurtig, og nu er ikke stået. Mugges har 30 hester. Ulrik har 25 knog. Jeg skal gå nu. Så du kan da bare blive her. Ja, kom med tilbage. Begravet sådan her. Jamen, så er din farfar blevet begravet derinde, og din farmor er blevet begravet her. Ja, så min farmor tænkte, det er så stort der. Ej, det var ikke helt ude. Jeg ønsker bygden, jeg sagde herude. Åh, jeg skal udskue.
den skal begrave sådan her, ikke? Så er der et kraftet her, og et kraftet på den anden, ikke? Det er Katarina, ikke? Ja. Jeg må prøve at sænke lidt. Jeg ved, hvordan han vil se sølvfarven. I gennemsigtet. Eller sådan noget. Ja, eller sådan sølv gennemsigtet. Sådan lidt som glas, faktisk. Sådan sådan. Jeg ved ikke hvorfor, eller om det han er en, der er hernede. Om det er en, der er død her, eller et eller andet, jeg ved det ikke. Han bor i hvert fald hernede. Det er måske edderkoppen, der rider med brønden. Åh, den er egentlig stor, mand. Hvis det der er det benene, der er der. Ligesom hun står og kigger ud over den mur der. Hey, hører du ikke noget? Nå, skal vi ned i kongekæve? Ja, det er bare lige at tage. Nej, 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 nu bliver der kommet sødt her. Du vil ikke åbne nok i hulen dernede i nat. Åh, nu er der koldt, mand. Helt ærligt, jeg synes, det er lidt for grænseoverskridende at gå ned i... Det er lidt... Og nu er det rigtig koldt. Jeg tror gerne, jeg vil hjem og få lidt fjernsyn. Jeg mener, der skulle komme noget nu her. En liter. Hun er tilbage. Der er hun nu. Hvordan kan hun være så hurtig? Jeg kan nærmest se nogle pletter. Duk. Der er noget, der er ligesom skygge på jorden. Jeg synes ikke, vi skal gå ned i kongens have. Nej, jeg skal vi... Jeg synes, at vi skal gå ned i brønden og kigge lidt igen. Åh, her er der rigtig koldt, mander. Nu er der mere hernede. Er hun gået herind nu? Åh, mand. Ah, scheisse. Hvor nu er det altså koldt? Ja. Nu er det, Montes, så lige fjern. Hva? Vi er gode venner. Ja, vi er gode venner. Lidt langsomt, og vi skal alle sammen holde sammen, tror jeg. Det er ligesom at lægge med is nu, mand. Det er Minna og Frida. Minna og Frida! Vi har set det sygeste! Minna og Frida! Ja, vi så den lille dame! Kan vi ikke finde det der, vi så? Og hvor skal I hen? Nede sammen med slik. Nå, skal I også det? Nej. Hej, hej. Hej, hej. Ej, det var altså godt nok det. Men det var altså godt nok, hvis vi havde været med det. Jeg blev meget mere bange, da jeg så den ridderen på bånd. Ja, fordi der kunne man jo meget tydeligere se. Ja, men det var lige så ekstremt med den hvide dame, som med... Forresten, Magnus, vi har en film, der mener lidt om det her. Det er fisk. Kom her, Elias, ikke? Det er små fisk. Prøv lige at stå hen igen. Nu kommer de snart her. Se, der. Kan du se de her små fisk? Skal vi lige se, hvor de blev? Jeg tror, de blev bange for Lisa. Den hvide dame, den har været mit dagens højdepunkt. Det må man sige. Nå, er det fordi bange, eller er det en af? Nej, fordi jeg synes, der er helt vildt koldt.
flaske. Men jamen, der eller var... skal I følge mig ned til campingpladsen, så går alene hjem. Ej, det... men Annie, ja. Der var det oppe i bakken, ikke? Ja. Der var det så koldt, at mine ben, de begyndte sådan at... Min knæ begyndte at ryge sammen. Jamen, jeg synes også, at jeg kunne også mærke på benene. Altså, mit lyn... Ej. Han er glad i på toilettet, ja? Ved du, hvad vores barnbørn skal hedde? Ja. Magnus. Ja, og ved du, hvad det betyder? Den store og stærke. Den store, siger du. Den store, det er rigtigt. Man kan være stor på mange måder. Skal vi have det, hvis du kommer nu? Ja, først når I skal af, ikke? Skal I det nu? Jamen, vi skal nok til herinde, tror du ikke det? Ja, men ja, okay. Ja, og så er det inde i hovedet. Ej, ej, Adi. Lad være det gøre. Hvad er det, krammer, eller hvad? Vi ses, ikke? Yeah, just give me this.